Hejsa, jeg hedder Marmaduke. I undrer jer nok over, at jeg har røget bag tremmer, men det skyldes til dels det her. Marmaduke! Nej, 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 nej! Eller det her. Ah, smeltet ost! Ah! Marmaduke! Og måske det her. Marmaduke! Åh, nej! Ups. Og nu skal min stedbror Carlos og mig sendes som luftfragt. Hey, luk mig ud. Jeg er ikke noget dyr. Eller er jeg? California. Lige præcis. Vi flytter til Californien. Wow, mand. Tror I lige, det bliver fedt? Nyt hus, ny lugte og det vildeste toilet, jeg nogensinde har haft. Hvilket minder mig om, kan vi lige få lidt privatliv her? California. Og min nye hundepakke er en slags high school for hunde. Der er sportsgutterne og cheerleaderne. Frisbee. Og dramanørderne. Bang, bang. Jeg sidder i den her taske, så længe jeg ikke kan mærke mine ben længere. Og de hårde drenge. Altid flok. Tjek lige de ører. Kan der flyve med de flapper, eller hvad? Synes du også, at mine ører er for store? De er kulde enorme, mand. Flyver venner egentlig gratis? Hør her, gamle dreng. Nu opfører du dig ordentligt. Jeg skal imponere min nye chef. Han har intet at frygte fra min side. Bi! Hey! Bi! Oh! Er du okay? Ja, der skal noget mere end det, siger. Wow! Sig velkommen til Marmaduke. Nu skal de komme til at se bossen på brand. Hvad er det her? Og Carlos. Hvis ikke vi var i familie, ville jeg kratte begge dine øjne ud. Nå, siger du det? Jeg tror, den her samtale er slut nu. Nej, nej! Katapultsæde. Sikker hver gang. Mød Jezebel. Der er en ny hund i byen, og hans navn er Marmaduke. Hovsa, jeg glæder på sædet. Og Bosco. Er der stamtavl betyder, at man er noget helt specielt. Ferdinand taler 6 sprog flydende, inklusiv jordjansk. Marmaduke. Denne sommer.